Jeg ville egentlig gerne have nogle lakridser, men det så ret fedt ud, den der display-seng. Ja, jeg gik egentlig lidt i mine egne tanker og handlede lidt til weekenden, men det fangede mig faktisk blikfanget og det her sådan interaktive. Og så kiggede jeg lidt nærmere på det og så, at det så lækkert ud, og det var sådan organisk, så det synes jeg faktisk var meget lækkert. Jeg synes, det så rigtig spændende ud. Jeg havde ikke set sådan noget derfor. Jeg tilfældigvis godt lide chokolade, så jeg tror, jeg skal have et par stykker med hjem.